så det er jo sådan noget, investor kan godt lide sådan noget på det, så når det er så helt, helt vildt høj vækst, det får jo også aktien til at stige helt vildt, jo. Så der er masse mennesker, der smider en masse penge i Tesla-aktier. Og investor og alt muligt. Så altså, han er jo 60 år gammel, jo. Så hvis han skal nå med hans SpaceX, han vil gerne til Marte. Det er det, jeg skulle læse om her. Jeg har det åbent, jeg skal til at gå i gang med at læse om, jeg vil gerne til Mars, historien om, du kan se, der står i her, så der står historien om sex. SpaceX. Og så SpaceX, det firma, og så deres udvikling og deres Falcon-raketter. Så der har han så valgt det, der er normalt navn, så skulle han så have valgt det, der er en åndssvagt navn, der rimer på landet. Jeg får simpelthen FART, ligesom Prot 1 og Prot 2 og Prot 3, men det har han så ikke gjort, det hedder Falcon, ligesom Eagle. Altså Falcon, det er en ørn. Ej, en Falcon, det er en falk, selvfølgelig, falk, Eagle, det er en ørn. Det er så SpaceX's raketter, der Falcon Heavy. Så det ligner sådan en stor dildo, så står der 6 hernede. Så sidder han og griner det der, han har lavet sådan en stor dildo-raket. Så sidder han, der står S6, skal du godt se, der står 6 der. SS6, og så sådan en dildo-top. Jeg vil godt have, den skal se sådan ud med vilje, hans, den der, der hedder Starship One, den der skal flyve til Mars der. Skal ligne sådan en dildo der, toppen. Skal der stå 6 på, sikkert. Noget kan jeg godt lide. Og det er om super heavy løfte, den der Starship One, der han vil flyve til Mars med. Den der 6, du kan også se, der står 666 Starship SpaceX, og så skal der sikkert stå SpaceX 6. Og så skal der lige en gang til sådan en stor sort dildo eller sådan. Og så er det toppen på hans raket der. Det er så payload. Men det er nok lavet en større, jeg ved ikke hvordan det er, det er nok, jeg ved ikke om der kan flyve til Mars med hans, med noget vand og sådan noget. Så jeg ved ikke hvad han har gang i, men han har jo en masse penge, så der er hans Starship der. Med sådan nogle vinger på, det ligner sådan noget fra 1900, det er sådan nogle sci-fi raket fra 1950'erne. På sådan nogle gamle tegnesager. Sådan nogle gamle sci-fi tegnesager fra 1950'erne og 60'erne. Så raketterne også sådan ud der. Så man har jo altså tons, man kan godt gøre det, fordi han er jo verdens rigeste mand, jo. Så man altså skal bruge pengene, det er deres Falcon 9. De bruger nu til at sende så lidt op. Det er den der Falcon Heavy. Og det er så opsendelser, det der, så alt det her skal læse, og jeg skal lave en ny videoserie på dansk, der hedder Rummet. Så vil jeg snakke. De laver den der rumkapsel, han sender fra NASA, Kennedy Airspace, fra Florida til International Rumstation. Det er den ham der, Andreas Mogensen, ham danskerne deroppe nu, han har været kaptajn på sådan en, tror jeg. Den her Dragon 2. Ham danskeren. Andreas Mogensen er deroppe nu, på den internationale rumstation. Han var kaptajn på sådan en der. Så det skal til at læse om, og den der skal læse om den her. Alle der skal lave kæmpe artikler, og så er der alle mulige andre historien.
Så er der lister, der krydser det kæmpe. Nu tager jeg rigtig mange, fordi det er ikke kun det her. Der er andet, så er der også 11 ekstra her. Der står også fremstilling af den der. Så er der sådan nogle underartikler. Alle mulige underartikler. Der er så også deres moduler her, åbenbart Destiny. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Men det er deres moduler, der har så åbenbart også en artikel. Nej, det er en modul, der hedder Destiny. Så hver deres modul har også en artikel. Så er der en artikel, der hedder Quest. Så alt det der Quest Joint er nok. Så alt det der, så tager jeg så lang tid at læse. Så det gider jeg ikke sidde og åbne alt det der nu. For vi vil lave en videobil. Men jeg har alt det der åbent, NASA og så Starlink, det er også Elon Musk, det der firma. Det er sådan noget bredbånd, internet. Med sådan et terminal med sådan en parabolantenne, du kan få trådløs bredbånd, det er noget meget godt, ikke? Så lige meget hvor du er ude på havet, ude i stillhed, eller ude i ørken, eller ude i bjerge og sådan noget, så kan du få internetforbindelse. Så det går meget godt at have en bil. Så kan man uploade sit video, og det er nok dyrt at bruge. Så SpaceX vil gerne, han sendte jo sådan en, den der Tesla Roadster. Sådan en sendte han ud i omløs, en af de første der. Det er fordi han synes det er sjovt at gøre sådan noget. Fordi han er rig, så synes han det er sjovt at sende en sportsvogn ud. Ud i kredsløb. Det var meget godt reklame, men den kan man altså ikke købe. Der kan man lave 2450 af dem. Jo, man køber den brugt der indtil salg nu på bilbasen til 1,1 million. En Tesla Roadster, en 3,0, en der er en sjældent, ikke? Den 2,5, der er opgraderet. Jeg tror, det handler om den der Roadster, som kom rundt om jorden. Det gør, at jeg lige skulle læse det også. Det er jo sådan lidt, der er jo lidt specielt at sende sådan en bil i kredsløb om Mars. Så må vi lige gemme os. Nej, han vil til Mars kolonisere, lave sådan noget Mars kolonier, der skal han bruge en masse 100 milliarder. Det er det, han skal bruge Tesla også til. Han skal bruge Tesla til at reducere hans drøm om at lave kolonier på Mars. Så en gang i fremtiden, så de der Tesla-biler kommer til at køre rundt heroppe på Mars. Prøv at se den der Cybertruck her. Det ligner jo, at den har taget billedet op på Mars, men nu er der så mange steder i USA, de har sådan en ørken her. Det kan godt blive sådan en Mars-bil. Så det er nok lidt, at den der Cybertruck, den kan måske engang køre rundt op på Mars. Så det er så Tesla der, lad os lukke den ned. Nej, det er han med til Mars og lave nogle kolonier. Men at det er jo er så blevet som en anden, det var ikke en mand på en psykiatrisk afdeling, der sidder der. Men han er jo verdens rigeste mand, og har jo så SpaceX, han har og raketterne. Han har pengene, han har raketterne, så det er jo så ikke udviklet og helt endnu. Det er den ved at gøre nu jo. Med hans Starship der. Hvad hedder den? Jo, SpaceX Starship. Jeg ved ikke, om den her tænkt sig at flyve til Mars. Det er verdens største og mest kraftigste. Jeg ved ikke, om det er den. Jeg ved ikke, om det er den her, han har tænkt sig at flyve til Mars. Så kunne de jo så lave en testflyvning, så skulle han da lave en testflyvning. Han skulle da lave en testflyvning til Mars med den. Og så have noget udstyr med den, noget udstyr.
Hvad er det for noget super heavy? Okay, det er så det første trin. Og den der raket består selvfølgelig af masse trin, så det er et af trinene. Altså det er så første trin super heavy booster. Så den har en stor artikel. Super heavy. Det kan godt være, at jeg lige skulle læse det op, men du kan se, at det bliver større og større. Du skal nok lige, den kunne måske meget god. Så derfor tager enormt lang tid at læse. Nej, han vil til Mars og lave Mars-kolonier. Fordi det er sådan sikkert, jeg ved ikke, om han har tænkt sig, måske han har tænkt sig at rejse op selv, som første mand. Han vil gerne, når han er 65 år gammel, om 13 år, så flyver han måske herop, og så bliver han første mand, der træder ud på planeten Mars. Så har han hans Tesla bilfabrik, der laver flere hundrede millioner elbiler nede på jorden. Så han bliver måske den første mand på Mars. Eller Musk, jeg ved ikke om han har tænkt sig at selv at flyve derop. Men problemet er, at der tager lang tid at flyve fra jorden til Mars. Nærmest flere måneder, så det er det, jeg synes, skulle læse om. Ja, menneskelige missioner til Mars. Så der er så en masse, også det der Mars Society, det der han startede med. Han blev, eller Musk, han solgte de der PayPal og fik 170 millioner dollars. Det var en lidt over en milliard, der stod. Så meldte han sig ind i det der Mars Society. Der er han der som ung mand. I et par 30 år, i 2006. Det var så lige der, hvor han skulle starte Tesla og det der. Der var en del af det der. Mars Society. Det er sådan en forening, der gerne vil sende mennesker til Mars. SpaceX Mars program. Nej, det er den der artikel jeg har, den har vi. Nej, så er der også det der Planetary Society, jeg følger det der, følger dem begge to på Twitter. Nej, hvor lang tid tager travel to Mars? Men da jorden og Mars er tættest på hinanden hver anden over 2 måneder. Der er sådan en så ved jeg ikke, der står 9 måneders rejse fra jorden til Mars, 500 dage. Og så 9 måneder tilbage til jorden. Og så skal de vente på Mars, 500 dage på Mars, for at Mars cirkler rundt omkring solen. Så skal man være på Mars 5 måneder. Altså 9 måneders rejse til Mars, og så skal man vente til planeterne er kortest mod den, så skal man 500 dage på Mars. Og så 9 måneder tilbage, du siger, så skal være så meget 34 måneder, der er så lang tid, det er 12, det er næsten 3 år, så skal man have mad med. Man kan også gøre det under 15 måneder. Og 245 dage. Så det arbejder på, hvordan det gør Kåre. Jeg tror ikke endnu meget. Han har ikke tid til at tage til Mars på alle hans projekter. Han har ikke tid til at bruge et år. Så de arbejder med nogle atomkraftraketter, i stedet for sådan noget flydende brændstof. Så de vil arbejde på sådan nogle raketbooster, der kører på atomkraft.
det er så meget. Så skal jeg læse, jeg er så ikke færdig med min batteri. Jeg skal lige færdig med det her batterihalløj først. Der kan jeg skulle læse om lithium. Faktisk skal jeg flytte den der. Og lad os lige lukke. Jeg har en lithium batteri, men den har jeg lukket ned. Nej, jeg skal lige læse de der to Tesla coil.